Desværre. Du kommer ikke ud. Lad os se, hvordan de andre har det. Men jeg har haft en god søvn. Ja. Ja. Men. Alarm. Meddelelse til alle. Nej. Kom med til spisesalen. Men. Vi har en udfordring. Nej. Det er løgn. Allerede. Ja. Vi har Simon. Simon. Fortæl os, hvad Simon går ud på. Ja, den går så ud på. Simon vælger de bamser, han synes ikke skal have immunitet. Og så den sidste bams, og det er så den, han synes mest skal have immunitet, har vundet og få immunitet. Vil du hjælpe med det, Simon? Ja. Så kom ned. Hvad? Hvad mener du med det? Okay. Bare prøv at se, om du kan lade den være tændt. Den er simpelthen. Er du klar? Især når man ruller. Simon-vælgeren, det virker da ikke så slemt. Det var en Simon, der vælger, hvem der skal have immunitet, og hvem der ikke skal. Ja, det er der. Simon vælger, kom hid. Simon vælger. Kom nu. Kom nu, Simon. Det er bare lige hurtigt. Hvad? Du vælger, hvem du synes ikke skal have immunitet. Lægger dem over en bunke der. Og så den sidste, der er tilbage, altså den, du synes skal have immunitet. Og den er så vundet. Okay? On. Yes. What? Så alle dem der, synes du skal have immunitet? Ja. Jeg mener, synes du ikke skal have immunitet? Ja. Så ham jeg skal have immunitet. Mm. Du har vundet. Du har seriøst vundet. Yes! Tillykke. Nå, men lad os se. Hvem er jer? Man ryger ud. Bum, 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 bum.
Hvidbjørn er videre. Ja. Hammerhaj, Bonnie, Chica, Monster. Tillykke også til jer. Stjerne. Ja, også jer. Og tillykke også til jer. Nu er det jer. Nu er det jer. Stop! Jeg gider ikke ud. Tillykke. Bam, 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 boom. Ja. Så tæl det! Nej! Det kan jeg ikke mene. Selvfølgelig kan man da mene det. Du kommer op i mørkets seng. Nej! Hvorfor er I så ondt mod mig? Også dig, Simon. Du er nonste. Nej! Nej! Sidste ord. Farvel. Og ja, slutter også nummer 2 episode af Total Drama med mine bamser.